Jeg kender Jan og kendt ham i rigtig mange år. Både fra sine år som tillidsvalgt på Lindø, fra de mange år i samarbejde med ham i det gamle SED, og nu også her i 3F. Jan er også senest gået ind i kommunalpolitik. I de mange møder og konferencer, hvor jeg har mødt Jan og har hørt hans indlæg, der er Jan altid gået hårdt op imod ulighed og uretfærdighed. Jan han kender godt til lønmodtagernes forhold her i Danmark, og det er vigtigt for os lønmodtagere, at vi har en som Jan, der taler vores sag og der forstår vores baggrund på Christiansborg. Derfor synes jeg, det er så vigtigt, at alle lønmodtagere samler sig i Jans område og stemmer Jan ind i Folketinget.